Bogen skal bare lige skrive færdig, og han får vand. Så, jeg synes ikke, jeg skal lave eller den der pose pølser der. Så smed den ud, desværre. Det har jo lige ødelagt aftensmaden for en anden fattig på folkepension. Der har været nogle studerende eller en ældre fattig, der lige kunne gå ned i posen. Vi stik 4 pølser til i aften og 4 til i morgen. Det ødelagde jeg så lige. Så tager jeg vasken lidt op, fordi der er vasken i håndvasken. Nej, det fik jeg lige ødelagt der. Så det var et andet at gøre en anden gang. Jeg må købe bare bruge og købe, hvad jeg selv skal bruge. Nej, når det ikke kan fuldes til smed, så skal jeg bare det her enkelt. Der var sådan en falafel salat til 20 kroner, jeg kunne købe den i stedet for. Sådan en salat med sådan nogle falafler. Jeg skulle så vaske lidt af, fordi vasken er helt proppet. Så. Det er stort set min dag. Klokken 4:15. Fik kopieret færdigt. Jeg fik kopieret færdigt fra min jeg puttede 430 GB herinde på. Så havde jeg 2 USB-keys. Så jeg vil lige, der er mere plads nu på D-drevet der. Så der er keyboard tilbage. Så godt du 250 GB på, kan du godt kopiere for den her. Så 260 GB det er tømme for den her faktisk. Så vi kigger på det ud igen. Så åbner vi de fælder mere. Åbner det drev. Der er så 1000 GB på den der. Så flytter vi lige 260 af de der Wikipedia. Så er jeg træt. Jeg kan ikke rigtig se. Mine øjne er træt. Se på meget der. 220.
246, så gør vi det, så kopier. Nu skal jeg lys. Hvor det ikke, mens jeg klikker, så klikker jeg forkert. Så kopier. Ej, det er forkert, jeg gør det. Nej, det er rigtigt nok. Ja, det er for E-drev til D. E-drev og så indsæt. Sådan der, det er rigtigt nok. Så kopier den. Det er 230 GB nu. Så nu prøver lige så at vaske op. Så lige upload det sidste her. Så lige pusle af, fordi min snotten løber. Kunne meget godt. Hvad er den tallerken, jeg har brugt nu? Nej, så de der 100 GB, jeg har liggende på min laptop, den der D-drev. Der kunne jeg jo slette videoen ind i den. Ind i mapperne, så jeg kun har 12 mapper, så kunne jeg lægge 400 GB mere hen på. Så jeg gør det lige nu, fordi når jeg laver det der Wikipedia-video, og der optager jeg også et par minutter af noget andet, så går jeg lige ud og drikker cola eller snakker lidt, ikke så meget gang med dem. Optager jeg lige 2 minutter, før jeg læser efter. Og hvis jeg har pause på videoen, så kan jeg også finde på at tage glas cola og snakke lidt. Glas vand nu. Så det 220, det kan godt tage. Det kan altså godt tage en times tid, en lille time, og kopiere. 220 GB kan altså godt tage en lille time at kopiere. Og så fylder jeg harddisken op. Den der nu lidt sletter de der 220 GB, jeg vil have kopieret nu, sletter dem. Og så fylder jeg den op med den anden, så kan jeg bedre se, hvor meget plads der er tilbage. Vand. Så skal jeg lave flødekartofler.
frikadeller, det må så lave en form for natmad. Yes, hvad? Nå, kameraet er tomt. Så skal noget drik, og så ud af lens, og så vask hænder. Og så det her, og så er det slut for dig. Så vi ved, at den er også tom. Jeg gider ikke mere nu, fordi man kan blive ved og ved og ved og ved at stå og lave de her bevægelser her hele tiden, næste halve time. Jeg gider ikke mere nu. Men så lad os fylde den her op, så. Man kan blive ved og ved. Du spreder nu. Det var ikke nok vand. Der er mere vand nok. Så må vi ikke nå det, fordi kameraet er 5% strøm på. Et lov, jeg gør det så, lige så hurtigt jeg kan. Så jeg står du. Det vil jeg ikke gøre det hurtigt. Så taber jeg tingene ud af hænderne. Når jeg bruger det vand, så er jeg stadig tørstig. Så vi gider ikke drikke mere. Jeg skal sætte den skål, skal jeg nok stå der. Så. Husk briller, så det ikke fedtede hele tiden. Jeg skal også pusse læs igen. Så skal der uploades video. Jeg er nødt til at stoppe nu, fordi jeg får stress af det her. Og den her pose er også fyldt med det hele. Altså man kan det hele tiden, man kan fortsætte. Og hvis de poser her ligger lidt rundt, det gør at posen her skal jeg klemme. Den er knækket mange år siden, der sidder sådan en metal højre. Den er knækket mange år siden. Så. Så er vi færdige her. Bare slukke. Og luk. Det er færdigt mangler. Den skal på plads, men ikke mere strøm.